og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til min julekalender. Nu er vi jo kommet lidt længere ind i december, og jeg håber, at I alle sammen er kommet i julestemning derhjemme. Det er jeg i hvert fald. Og nu skal vi have trukket endnu et kort fra Mullens æske, hvor at hun har lavet de her dejlige kort med dagens gode budskab, som man kan tage til sig eller lade være. Jeg er i hvert fald glad for alle jeres gode kommentarer i kommentarfeltet. Og der er jo ikke andet for, end at bare trække det næste kort. Og så kan vi snakke lidt om, hvad det betyder. Hvad skal jeg vælge her? Bum, bum, bum. Vi tager det her med universet på. De vender den rigtige vej. Det er en bekræftelse, kan jeg se. Ved I, hvad en bekræftelse er? Det er, når man skal sige noget til sig selv højt. Det er sådan, der er lavet en masse forskning om, hvorfor det virker, men det gør det. Så det kan I lige så godt prøve af derhjemme. Simpelthen sige til jer selv ind i spejlet, højt og tydeligt, det her. Mine kreative talenter og muligheder flyder frit gennem mig på den mest tilfredsstillende måde. Jeg vælger nu at se mig selv som den uafbrudte kæde af succes, jeg i virkeligheden er. Fremgang, sundhed og glæde er udtrykt gennem mig. Bum. Ja. Det her skal, altså grunden til, at jeg har taget det her kort med, det er fordi, at jeg tror på, at vi alle sammen er fyldt med kærlighed og fyldt med kreativitet. Og der ved jeg, at der sikkert sidder nogle af jer derude, der tænker, ej, jeg er overhovedet ikke kreativ. Det er jeg simpelthen ikke. Men det er bare fordi, du ikke lige ved, hvad kreativitet er, tror jeg. Fordi de fleste tænker på kreativitet som en, der er god til at klippe klister og tegne og male og alt sådan noget der. Og det er selvfølgelig også rigtigt. Det er også at være kreativ. Men kreativ, det er faktisk for mig i hvert fald, når man laver noget, som man bare overhovedet ikke kan lade være med. Altså sådan det der med, når man kender ikke det, når man har set nogen, der lavede en kage i fjernsynet, og så er man bare sådan, no shit, altså jeg skal bare lave den kage nu. Og man går i gang med at lave kagen, og man glemmer fuldstændig alt om sine andre gøremål, man skulle have nået den aften. Det er bare kage. Det er det eneste, der er på hjernen lige nu. Og det er faktisk også at være kreativ. Det er, når man er inspireret helt inden fra hjertet. Det er, når man ikke behøver at blive motiveret for at komme i gang. Det er, når det flyder frit. Og grunden til, at det er sådan en vigtig ting at få fat på her især i december måned, det er, at hvis du kan finde frem til det, som der inspirerer og gør dig kreativ, så vil du klare dig meget bedre. Fordi så skal du ikke sådan slæbe dig selv ud til sengen hver morgen, eller ja, altså sådan piske dig selv lidt for at lave det, som du skal leve af. Men så er det sådan en motivation, der kommer indenfra, som jeg kalder for inspiration. Og ja, der kan man godt øve sig lidt i her i december og prøve at kigge lidt på, hvad er det, jeg gør, når ingen andre kigger? Hvad er det, jeg rigtig godt kan lide at lave? Jeg kan huske, da jeg var færdig med at lave Far til Fire-filmene, der glædede jeg mig sindssygt meget til at male for en eller anden årsag. Og så da jeg gik i gang med det, så var jeg pivdårlig til at male. Altså virkelig, virkelig talentløs. Og så mistede jeg ret hurtigt interessen for det. Men det kan godt være, at jeg var dårlig til at male, men jeg kan godt lide det der med, med billeder. Så begyndte jeg at klippe klister lidt, og det var jeg egentlig heller ikke sådan sindssygt god til. Eller jeg kunne ikke rigtig se noget formål med, hvorfor jeg skulle sidde og klippe de der collager og sådan noget. Men hvis man åbner lidt op og lader være med at dømme sig selv på forhånd og siger, ej, ved du hvad, det er fandme spild af tid at sidde og male og klippe klister nu. Det kan du ikke bruge til noget. Så kan der lige pludselig dukke nogle nye muligheder op, hvor man kan bruge de her egenskaber alligevel, selvom man ikke havde forudset det. Fordi jeg laver jo videoer nu, og tog en uddannelse som tv-tilrettelægger. Og når man sidder og klipper videoer, det er altså også et rigtig klip- og klisterarbejde, hvor man skal lægge lydfiler nedenunder, og man skal lige lægge et lille billede ind, og der skal lige lidt drys her og sådan, alle mulige ting. Så det er faktisk også, det er lidt det samme. Det er i hvert fald også billeder og billedkommunikation. Så selvom jeg ikke kunne se en formål med det dengang, så kan jeg det nu. Og det er altså råd til jer, at I skal sige den her besked til jer selv hver dag, så I kan få lukket lidt op for posen og op for kreativiteten, selvom I ikke tror, I har den, fordi det har I. Vi alle sammen her er en årsag. Det tror jeg i hvert fald på.
Så skynd dig hellere at finde din, så du kan komme i gang i god tid. Og nu vil jeg lige vise jer mine tre ting i dag, for at få det her kort ind. I dag der vil jeg sige bekræftelsen tre gange i alt. Både om morgenen, til frokost og om aftenen. Og i dag der vil jeg prøve en helt ny ting, som måske er lige noget for mig. Og i dag der vil jeg skrive de 20 ting ned, som jeg elsker allermest.